Jamen, vi synes, det er vildt fedt, at vi kommer med i det her cirkulære by, fordi det er simpelthen et paradigmeskifte for, hvordan vi opfatter vores samfund. Og vi som kommune kan jo bare være med til at facilitere det, og få tingene til at ske, og få skabt viden og information ude blandt borgere og virksomheder på, hvordan gør vi det her, for det skal ned i benene. Det skal ikke bare være nogle store, flotte ord. Og det er det fede ved at være i det her projekt, at nu gør vi noget, nu kommer vi til at gøre en forskel, nu bliver Fredericia en cirkulær by. Fredericia ligger rigtig godt i feltet i forhold til at tænke i grønne baner. Fredericia kan vildt meget i forhold til at samarbejde og til at skabe ting i fællesskab. Og er super dygtig til at lave overskudsvarmeprojekter blandt andet. Vi har virksomheder, der bruger ressourcer fra andre virksomheder til at udvikle deres produkter. Det er der ikke ret mange, der ved, at det er vi faktisk super dygtige til. Vi har også spildevandsprojekter, hvor man bruger slammet for eksempel til at lave nyt bioolie med. Og alle de her ting sammen betyder faktisk, at vi har rigtig meget gang i symbioser i Fredericia. Og det har jeg bare set som udefrakommende, at det kan vi blive meget bedre til at få kommunikeret. Vi kan få flere med på vognen. Og så har vi faktisk hen over efteråret arbejdet med at bygge et projekt omkring det. Og så kommer der den her mulighed for at søge i Realdania om at blive cirkulær by. Og det taler 100% ind i vores dagsorden. Og så sætter vi os ned sammen med Business Fredericia, sammen med Fredericia Spildevand og sammen med vores affald genbrug og formulerer den her ansøgning til Realdania om at blive kommet med i det her innovationsforløb på at blive cirkulær by. Fredericianere, de er rigtig gode til at handle i genbrugsbutikker. De bruger genbrugsbutikkerne, og det er jo derfor, der kommer flere, fordi der er en upcoming efterspørgsel på genbrugsvarer. Og der er, jeg synes, vi oplever, bare fra min egen datter, som jo er et ungt menneske, ikke? De går jo genbrugsbutikker, de unge mennesker. De er enormt ressourcebevidste. Og det ser vi bare er en upcoming trend i øjeblikket, og det er også den, vi skal arbejde på at bygge videre på, og få lært os gamle nisser, der ikke er så vant til det. Nu taler jeg bare for mig selv, men min generation er ikke gode til det her. Vi skal lære det, men vi er godt på vej, synes jeg. Og det er jo fantastisk, der er så mange butikker her i Fredericia. Og senest så jeg, at de holdt konfirmationsgenbrugsdage ude på affald genbrug, hvor jeg tænker, fedt, at der kommer dels nogle unge mennesker ud og finder en lækker konfirmationskjole, som var den, de gerne vil have. Men de går også ind i butikken bagefter og finder bordpynten og service, glas og tallerkener, pynten. Jeg synes, det er fantastisk. Så vi er godt på vej. Noget af det, vi kommer til at snakke meget ind i forhold til borgersiden, det er jo, hvad kan vi selv gøre? Og meget af det, vi selv kan gøre, det er jo netop vores affald og vores genbrug. Det er vores mad. Det er vores madspild. Det er vores tøjindkøb. Det er vores forbrug af ressourcer, når vi køber nyt. Har vi brug for den der nye kjole? Eller kunne man gå på genbrug og købe en kjole? Eller kunne man reparere den, man havde? Eller kunne man bare bruge den, man havde? Så det handler meget om det nære også. Hvad kan vi selv gøre? Og det er jo meget vores eget forbrug, vores eget affald, vores eget mad, vores egen transport. Behøvede vi at tage bilen ned og handle, kunne man måske tage cyklen, hvis man bare havde en rygsæk med eller en cykelkurv på. Så det handler meget om, hvad vi også selv kan gøre, når vi snakker fremtiden og bæredygtighed og klima i særdeleshed.